Mit navn er Erik Dahl. Jeg sælger og servicerer Dinamicas vejesystem her i Danmark. Vejesystemet er et af de mest effektive i verden, og prisen den er god. Med Dinamica får du 100% kontrol med din foderøkonomi. Der er udveksling af data mellem din DMS og foderblanderen. Foderkontrollen er nem og enkel, og så er den gratis, fordi systemet selv genererer dine data. Du har altså fuldstændig styr på din fodring, og du er dermed på vej til en bedre indtjening. Vi har i øjeblikket et rigtig godt tilbud. Vi betaler nemlig din rådgiver 2 timers løn, når du køber vejesystemet. Så kan du i ro og mag få din DMS til at spille med dit nye vejesystem på foderblanderen. Du kan samtidig se en række andre funktioner, som du faktisk får med oven i hatten. Dinamicas vejesystem har også en joker, hvis du har ambitioner. Vejesystemet er nemlig forberedt til montering af Dinamicas NIR-scanner. Så er du tæt på en regulær fremtidssikring. Du er rigtig godt begyndt med vores tilbud. Kontakt os og kom i gang med et vejesystem, der giver klart overblik og en suveræn foderøkonomi.